Jeg tror mest af alt, det jeg har fået ud af at gå på højskole, det er ro. Det er en følelse af, at der er accept omkring en, uanset hvor man kommer fra, og hvad man har lavet før, og hvad man har tænkt sig at lave bagefter. Jeg har lært mig selv helt vildt at kende på punkter. Jeg har fået nogle mega gode venskaber, som altså, er kommet meget hurtigere end alle dem, jeg havde hjemmefra. Fordi man bor sammen på en helt, helt speciel måde. Jeg føler på en måde, man har fundet lidt sig selv. Altså, du opdager nogle sider af dig selv, som du ikke lige vidste, du havde. Jeg tager selvfølgelig en hel masse nye venskaber med, og så tager jeg sådan en ny tro på mig selv med, og en selvsikkerhed, som jeg har fået ved at opleve nye ting, og ved at udfordre mig selv, og ved at finde ud af, at jeg kan nogle ting, som jeg ikke troede, jeg kunne. Jeg har mødt en masse nye venner, og jeg har haft nogle spændende fag, og jeg har haft en rigtig god oplevelse. Jeg er rigtig glad for at være her. Bare hygget mig i de måneder, hvor vi nu har været. Jeg har svært ved at sige det nu, fordi det er noget, som med tiden må vise sig, men jeg meget muligvis tror jeg, jeg har fået nogle rigtig gode venner, som der holder det, selv hvis jeg var her. For mig har det været muligt at komme ud og prøve nogle ting, jeg aldrig ville have prøvet, hvis ikke jeg var her. Og også det møde, der er mellem børn, når de er på en legeplads. Det møde har der også været mellem voksne, når de har været på en højskole. Det der med, at man kommer ud og øver nogle ting socialt, altså lærer dig selv bedre at kende. Og så er det den der sådan grounding i, at være der, hvor man er, og at være i noget, der føles intenst, men som er helt vildt fedt.